Det er ligesom Bjørn. Hvad er det, min gamle ven? Jeg tror, han tager begge dele. Så fortæller han for eksempel til en, der hedder Ejner, fordi han var Ejner til at komme til. Ejner, han åbner computer, hvad skal vi sige, en gang om Nej, men han er bare det er inde i optrækket, når man bliver ham også. Han er meget han fotograferer. Kan man da? Nå, gud, han filmer! Ja, men så skal vi holde på. Han åbner også kun gang om ugen, så han får også skide. Jamen, du skal ikke sidde og håbe. De har noget i computeren. Altså, jeg kom så langt, så en af børnebørnene har lært mig Det er også en relativt at sende sms'er. Kan du køre? Yes! Okay. Hvad siger du så? Jeg kommer så langt, så vi kan åbne for en mobil, så hvad er det bedste, vi kan æde med Ebba er dygtig. Jamen, Vi er heldige, hvis vi kan huske det. Og det vi er jo ikke gode til at huske, for de er forskellige fra mobiltelefoner. Når vi engang kommer på pleje, hvor bliver vi gode? Nej, det tror jeg ikke på. Så kan vi sidde der Jeg har også med nogle af mine flere mobiltelefoner. Jeg står altid og kigger på en ting. Hvad sker der? Trykke på. Så siger jeg hver gang, jeg står med en, hvad skal du trykke på? Og han kan trykke på det hele på en gang. Og så mister han forbindelse og siger, hvad? Kan du ikke lige tænke det? Nej, jeg skal bare trykke. Du skal ikke trykke på den der røde. Han trykker på det Tryk på den knap, hvor der står svar. Han trykker på det hele. Jo, men de er jo så små efterhånden. Du har da også hørt Torgild, der skal bare nu. Ja, Bjørn der skal Torgild ud. Og han ikke har åbnet sin liste. Hvordan kan du optage det her? To dage. Jeg kan ikke. Det var så morsomt. Det kan ikke lade Bjørn nærmest være værtsmænd. Ja. Han har da ikke telefon. Han sover med det. Hvor lang tid kan du fortsætte? Det er helt vildt. Det var da fuldstændig sindssygt. Jeg mener, Den rummer. det er opkaldt. Jeg er altså på filmen, jeg har også gentaget en gang det der, men så er man sådan en helt anden verden, en helt anden, og det er faktisk meget. Jeg har skrevet